Vi har om juraperioden, og det her er en oversigt for vores fremlæggelse. Først har vi en lille intro om perioden, så kommer vi ind på noget om dyr og planter, også noget om kontinenterne, klimaet, og til sidst har vi vores litteraturliste. Juraperioden strækker sig fra ca. 200 til 45 millioner år siden. Den gik ligesom fra slut Trias-tiden til start Kridttiden. Og det man ligesom kender perioden på, er dinosaurernes storhedstid, som foregik i juraperioden. Når det kommer til planter i juraperioden, så var der mange områder, der før havde været tørre, som blev fugtigere, og det gjorde, at det var muligt for planter at vokse steder, de ikke kunne vokse før. Skovene var primært nåletræer og ginkgoslægtningen og diverse koglepalmer. De lavt voksende planter i juratiden bestod primært af bregner og padderokker. De fleste af de førnævnte planter har overlevet til i dag, men en plante som ginkgoplanten findes der kun én art af, og koglepalmer er også sjældne. I juratiden var der jo de rigtig gode forhold for planterne at vokse i, og derfor var det også rigeligt med føde til planteædende dinosaurer. Dinosaurerne de opstod sammen med andre pattedyr i slutningen af Trias, men hvad dinosaurerne angår, havde de deres storhedstid i jura. De var de dominerende dyr på land og gjorde, at de andre pattedyr, der var dengang, primært var små nattedyr, da de var de eneste, der kunne undgå at blive dinosaurernes føde. Der var også mange flyveøgler, og det var disse, der blev forfædre til de fugle, vi kender i dag. Det var faktisk i juratiden, at den første fugl opstod. Den kaldes Archaeopteryx, og i bund og grund egentlig en lille rovdinosaur med fjer. Hvad angår havet, var det, man kalder ammonitter, belemnitter og andre blæksprutter generelt ganske almindelige. I jura begyndte mange moderne benfisk at opstå. Det var altså de fisk, vi kender i dag. Og så på billedet her kan man se en illustration af dinosaurernes evolution, og hvordan de har bredt sig og ligesom har evolutioneret. Noget om kontinenterne. I juratiden var alle kontinenterne samlet i et superkontinent, som man kaldte Pangea. Det bestod af en nordlig del, som var sammensat af Nordamerika, Europa, Asien og den nordlige del her kaldte man Laurasia. Så var der den sydlige del, som man kaldte for Gondwana, og den var sammensat af Sydamerika, Afrika, Antarktis, Australien og så også Indien. De her to dele var ligesom sådan delt op af det, som dengang hed Tethyshavet, som ligesom bredte sig over ækvator. Som tiden ligesom gik, så begyndte der også at komme sprækkezoner i Pangea, og det betød altså, at der var mange kontinenter, som blev overskyllet. Ligesom på grund af det her høje havniveau, som var dengang. I dag kan man stadigvæk godt finde lag fra juratiden, og det kan man primært i hele Danmarks undergrund, men det er altså kun på Bornholm, hvor de her lag ligesom kommer til overfladen. Ja, og så er der sådan lidt om klimaet. I begyndelsen af juraperioden, der var temperaturen på 22 grader, og klimaet var meget tørt, men efterhånden som kontinenterne de begyndte sådan at bevæge sig væk fra hinanden, så blev klimaet mere fugtigt, og der var mere nedbør. Og det fugtige klima var med til, at store områder på kontinentpladerne blev dækket af skov. I juraperioden
perioden begyndte den vulkanske aktivitet for alvor sådan at gå i gang, og gennemsnitstemperaturen i Juraperioden var cirka 10 grader højere end den er i dag på grund af drivhuseffekten og den øgede vulkanske aktivitet. Og så har vi den her figur, hvor vi på x-aksen kan se millioner af år, og på y-aksen der kan vi se CO2-indholdet parts per millions, og så over i den anden side der kan vi se graderne. Og så hvis vi kigger på Juraperioden, så kan man se, at temperaturen den var meget konstant langt hen ad perioden, men lige til sidst, så falder den drastisk ned til de cirka 16 grader. Og det var grundet, at der kunne have været meteornedslag eller vulkaner, som der havde taget, altså vulkaner, som gjorde, at der kom støv og sten op, som ville dække for solen. Og derfor ville det ikke give det samme varme på jorden. Og hvis man så kigger på CO2-indholdet, så kan man se, at det er lavt i starten, fordi at der var mange planter, som levede naturligt. Og så kan man se, at det stiger meget inden midt i perioden, fordi det var der, hvor dinosaurerne og andre planteædende dyr, de begyndte at spise alle planterne, og det var så med til, at der ikke var, CO2-indholdet, det blev ikke opslugt af planterne, så derfor var der meget af det. Til sidst er det her vores litteraturliste, hvor vi har kigget lidt på Den Store Danske og også for noget fra Netbiologen. Det var det.